Hej alle sammen, velkommen tilbage til en ny video. I dag der spiller jeg et spil, der hedder Hot Dogs, Horseshoes and Hand Grenades. What? Det. Jeg ved ikke, hvis den er loadet endnu, men vi tester bare. Sådan der. Se hvad godt shot jeg fik. Tæt på i midten. Jeg skal ikke prøve at falde. Så her så har vi en guldskyder. Jeg ved ikke engang hvad den hedder. Vi kan også se her på. Jeg fik et skud, der var lige præcis ligesom det, men alle de andre skud, de blev helt dårlige. Så den er jeg ikke så god med. Så har vi den her. Sådan der. Kan den så skyde allerede, eller? Er der noget her på siden, jeg skal trække i? Der er jeg så dum. Den kan jeg ikke lide. Lad os lige se. Jeg fik den overskud her. Så lige gå tilbage og reset den. Sådan der. Skal vi teste den her. Hvor mange skud? Hold da op, der er masser af skud. Som I kan se, masser af sky. Der var jeg skudt en gang. Satan, og så ramte jeg helt vejen heroppe. Lad os bare tage en helt tilfældigt skud herovre. Glæde jul eller sådan. Den hjælper sgu da andet. Mange skud har de lige. Og det er det. Ja. Der havde jeg lidt bedre med at skyde. Den kan jeg faktisk godt lide. Så jeg fældte de skud igen, og så blev det for den video. Her i silen af det her. Ligner en revolver blandet med sådan Tommy gun lidt. Nej, det er ikke det. Hvor har den så sådan? Jeg tror jeg til sådan noget rum. Okay, jeg havde helt forkert. Så jeg har intet hold i, eller hvad? Her. Jeg har intet sigtekorn. Jeg har et sigtekorn. Den kan jeg sådan halvt lide. Jeg fik den nogle clean shots altså. Men den sprøjtede også alt for meget, så det kunne jeg ikke lide. Den skal helst ramme lidt mere i midten af.
Det er også fordi... Jeg har hentet det, men vi ses.